I torsdags var det min fødselsdag! Yeah! Det ville nu have været dejligt, hvis I havde spurgt ind til selve dagen. Okay, Christian, hvordan var dagen så? Og hvor jeg dog kan mærke kærligheden! Hej allesammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lotte Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I dag har vi Sara Gutlieb i studiet. Vi skal kigge tilbage på nogle gamle ferier, vi har holdt. Hvad er det fedeste ved den ferie, du har holdt? Du burde spurgt, hvad det værste er, for det har jeg haft mere af. Hej mor! Da jeg var 2 år gammel, der holdt min far mig omvendt i en pool ved et uheld med hovedet nedad i vandet. Hygger Christian sig? Christian? Jo da, han hygger sig da. Hvad med dig, Sara? Den der frihed, man har haft. Overvej lige, hvad Saras venner ser med her. Den der frihed, jeg har haft fra venner og sådan. Åh! Kom nu, Sara, du må da have nogle gode minder. Det må være det bedste minde for fanden. Sara, prøv nu lige ikke at... Noget med, at jeg har mødt en masse nye søde mennesker. Noget med, at de er søde mennesker? Det var da en sød måde at sige tingene på. Jamen, du er sådan noget med sød, tror jeg nok. Et nyt spørgsmål måske? Hvad har du lavet meget af i ferien? Snakket med min kamera, som jeg gør nu. Fordi jeg ikke har nu fattet. Er der andre spørgsmål? Vis 3 billeder fra ferien, der har en betydning for dig. Jeg har tit været på ferie i England, hvor jeg har familie. Her ser jeg mig fra byen Bournemouth, vi plejede besøgt. Hold kæft, det swag der. Den der stilling der, ikke? Og min fars porno-skæg. Den næste er fra de gode gamle 90'er i Jesperhus. Seriøst, hvad fanden har jeg gang i her? Den sidste er fra Fastelavn. Seriøst, dyrk lige det der swag der. Pussy Destroyer. Vi hopper videre til Ida Terkelsen. Velkommen til Kendte Vlogger. Fuck, man, var det bare kedeligt. No. I'm glad you stayed. Åh, lad nu være med at kigge på mig på den måde. I må sgu da kende den sang. Ida griner i det mindste ikke af mig. Hun kender den. Ida! Er det fordi, I ikke kan lide, når jeg synger, eller hvad? Så slemt kan det da heller ikke være. Hvad er det for et ansigt, du giver mig? Fuck verden, ansigtsudtryk. Jeg er jo bare en dame. Det tror jeg godt, vi alle sammen ved. Hold op med at grine af mig. Fuck, hvor er dejligt. Ida! Ved hvad? Nu gider jeg ikke det her mere. I'm glad you stayed. God. Oh my fucking god. Vi hopper videre til Jens Forum. Hvad så, Jens? Ah, fucking Jesus. Ja, jeg kender altid det der med balloner, der springer. Okay, jeg havde måske en lidt mere mærkelig måde at reagere på, men havde I forventet andet altså? Nå, men kan du ikke sige hej, Jens? Velkommen til Jens uden skjorte. Jeg er vant til ligesom at gå op i mine videoer. Ja, og smide skjorten, det er en god måde at tiltrække seere på, specielt mig. Ja. Lad os komme ind på et andet emne. Hvad for nogle ting kan du ikke lide? Ting, der pludselig eksploderer. Så er det godt, du ikke sover ved siden af min kæreste, når hun lukker gas ud. Jeg har fandme boller og stål, når jeg tør at sige det her foran mit kamera, når jeg også ved, at min kæreste kommer til at se det her. Hej, Lise. Jens, forresten, jeg havde jo fødselsdag her i torsdags. Giver du ikke lige en fødselsdagssang? Happy birthday. Åh, mander. Må jeg ikke godt røre? Du holder dig fra mine bryster. Ugens oversete er Jack Coolman. Og jeg tog ham med, fordi han er cool. Man. For kæft, hvor er latterlig til at være sjov. Han laver emnevideoer, challenges og sketches som den her, hvor han lige viser, hvad drenge laver, når de er alene hjemme. Ja, det med at danse, det ved jeg alt om. Da jeg var 8 år gammel og gik i klub med mine venner efter skole, så havde vi den her scene, man kunne gå ind på i et rum. Der gik jeg så ind og puttede puder under min trøje, så det lignede, jeg havde patter. Og så valgte jeg så at danse på scenen som en gay fag. Og det pinlige er så, at hele flokken af mine venner, de kommer ind og ser mig. Shit. Men vi kan også lide at flæske muskler. Flæsk muskler? Men vi kan også lide at flex muskler, som I kan se her. Men det kan jeg ikke lide, fordi min kæreste mor mener, at jeg ligner en, der har slikket sol i det sande. Det var alt for denne uges episode, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød jeres ophold, og jeg håber, I nød ugens episode. Og hvis I gjorde, så er I meget velkommen til at smide videoen et like. I er også velkommen til at dele videoen videre med en ven. I må gerne skrive, hvad I synes om videoen nede i kommentarfeltet. Og så er I selvfølgelig også velkommen til at subscribe for fremtidige videoer. Ha' en fortsat god dag alle sammen, indtil vi ses igen. Nico har en brønd stående ude i hans have. Nej, hvor spændende, Christian. Ja, rolig nu, må jeg lige komme til sagen, ikke? Hallo? Han kaster folk derned, som han ikke kan lide. Åh, det er sjovt, Christian. Ah, det tænkte jeg nok, du ville synes.